Vi har tidligere vist et indslag om kulturnatten i Ishøj. Vi sender nu en længere reportage fra begivenheden, som fredag den 30. oktober samlede mange mennesker i centrum af Ishøj. Ja, hej. Jeg vil gerne byde velkommen til Ishøj Bycenter, en ganske almindelig hverdagsaften, hvor lige før butikkerne de lukker. Som I kan se, så er det ikke den store trængsel, der er på det her tidspunkt, sådan omkring lukketid. Men hvis I lige vender jer om, hvorfra jeg kom, så har jeg en lille overraskelse til jer her til kulturnatten. Ja, og så vil jeg gerne byde jer velkommen til... Hov, der er noget galt. Der er helt tomt her. I må have vendt jer den forkerte vej, men nu træder jeg lidt tilbage og knipser i fingrene. Så kan der være, der sker noget. Ja, så står jeg så her kulturnatten, og som I sikkert kan høre, så er allerede masser af gang i den. Og hernede bagved, der er et orkester, der underholder folk, der kan sidde og spise. Og over på scenen herovre bagved skal der snart foregå noget også. Og jeg har tænkt mig at guide jer rundt til nogle af tingene, alt det vi kan nå. Og det første sted, jeg har tænkt mig at tage jer hen, det er hernede under i kælderen på Stortorv, hvor vi går ned og kigger på, hvad Medieoasen de kan tilbyde. Vi ses lige om lidt. Ja, så er vi her på Medieoasen, og her er der tre hovedopgaver, hvor Anders, der står lige her, står for den ene af dem. Hvad er det, I kan tilbyde folk her i Ishøj? Vi har 8 maskiner koblet i netværk, hvor alle kan komme op og spille til en pris af 10 kroner i timen. Og over på væggen der er et lille udsnit af, hvad spil vi har deroppe. Det mest populære i øjeblikket, det er Half-Life, som hænger der, som er et spil i Quake-genren. Og, men de mindre, de er mere til Magnus og Myggen og Hugo-spillet, der er meget gammelt, men egentlig stadig ret populært. Nu har vi kun 3 maskiner med i dag, men som jeg sagde, så har vi 8 derovre. I har 8 maskiner, ja, så der kan hele tiden komme nogen. Ja. Okay, det lyder godt. Den anden ting, som foregår her, det er sådan lidt for mere om voksne, og det kan vi så lige gå og snakke med Svend Erik om, hvad det er, han kan tilbyde folk. Lige på Medieoasen. Ja, men jeg passer jo datastuen i Medieoasen. Medieoasen består jo sådan set af 3 ting. Videoafdelingen, spilleafdelingen og så den lidt mere seriøse afdeling. Det er sådan, at det er jo Ishøjs Kommune. Det er deres tilbud til kommunens borgere om at komme og bruge PC'er. Man kan komme og man kan køre på internettet. Der er 13 maskiner, der er tilknyttet internettet. Det koster 10 kroner i timen. Så kan man, børnene kan komme og spille om eftermiddagen. Det koster også 10 kroner i timen. Men ellers er alt andet gratis. Ja, det. Nu siger du seriøst. Kan man også komme ned og bruge for eksempel tekstbehandling og den slags og grafikprogrammer? Ja, det er netop det, jeg mener med det seriøse. Det seriøse, det er tekstbehandling, grafikprogrammer, det er noget med at lave hjemmesider, det er noget med at øve sig i at tage PC-kørekortet, for eksempel, det er der flere, der gør. De går på en skole, og hvis de så knækker nakken på det, for eksempel, så kommer de op og henter det op hos os, som så hjemmearbejde. Der er også nogen, der udelukkende tager PC-kørekortet op. Det vil sige, at de køber en forholdsvis billig bog, og så går de i gang op på datastuen, og så hjælper jeg dem selvfølgelig med de ting, de altid er tvivl om. Ja, tak skal du have. Og så går vi så over til den tredje ting, som er videoredigering, som bliver styret af Erik. Erik, må vi have lov til lige at forstyrre her et øjeblik? Ja. Den her tredje ting i Medieoasen, som du står for, kan du fortælle lidt om det? Ja, det drejer sig om videoredigering jo.
Ideen er, at alle borgere i Ishøj, der gerne vil redigere deres videooptagelser, de kan henvende sig til os, og så kan de få hjælp til at lære, hvordan man gør, og de kan selvfølgelig også låne de forskellige former for maskiner, vi har. Vi kan både klare den såkaldt gammeldags videoredigering, hvor man overspiller fra en maskine til en anden, og så den lidt nyere, som vi ser her, hvor man overspiller sine optagelser til en computer, til en harddisk, og inde i computeren, så at sige, laver effekter, laver tekster, lægger noget musik på, og ender med at trække det ud af computeren igen på et videobånd som en færdig videofilm. Det er det, vi kan. Det lyder jo spændende. Nu sidder der en her og arbejder lidt ved det. Vi kan da prøve at spørge ham, om det var noget, han kunne være interesseret i. Må jeg lige have lov til at stille dig et enkelt lille spørgsmål? Nu ser du, at du leger lidt med det her. Hvis du skulle lave din egen hjemmevideo, kunne du så finde på at komme herned og lave det ned på Medioasen? Det er ikke umuligt. Det er det ikke. Det med computer har aldrig interesseret mig. Jeg synes, det er meget spændende. Det mulighed er inden for videoredigering med computer. Det blev værmens ejer efterhånden det her. Og det kostede mange penge før i tid. Ja, de er jo efterhånden blevet billige, sådan nogle computer der, ikke? Så god fornøjelse, hvis du skulle finde på det. Ja, og det var så Medieoasen. Og nu vil jeg gerne have lov til at vise jer nogle stemningsbilleder inden for biblioteket, hvor der også foregår mange spændende ting. Ja, værsgo og træ indenfor. Og efter disse dejlige stemningsbilleder, så vil jeg nu her prøve at gå over til noget mere alvorligt. Det skal der jo også være plads til i sådan en udsendelse. Så derfor har vi allieret os med førstehjælp her fra Dansk Røde Kors, som vi lige vil fortælle lidt om, hvordan man kan få kurser og sådan noget, hvis man gerne kunne vil yde førstehjælp til folk. Hvor kan man få det henne? Vi har mange typer af kurser i Dansk Røde Kors, og det sådan mest elementære, som folk tager, det er et ganske almindeligt 12-timers førstehjælpskursus. Hvor man lærer noget hjertemassage, og man lærer at genopleve folk, der ligger uden vejrtrækning, uden hjerte, uden puls. Så har vi så yderligere et kursus, der hedder 30-timers kursus. Det er det, vi kalder for et udvidet førstehjælpskursus. Og efter man så har taget det, så kan man så vælge at gå endnu videre endnu, og så blive for eksempel blive samarit i Dansk Røde Kors. Når man er det, så får man repeteret sin førstehjælp meget ofte. Ikke mindst ved, at vi afholder mange interne kurser, men også ved, at man kommer ud og deltager ved forskellige arrangementer, hvor man yder førstehjælp til folk, der er kommet til skade. Hvordan kan man komme i kontakt med jer? Det man gør, hvis man bor i Ishøj, det er, at man kontakter vores formand, som hører til ude i Høje Tostrup-afdelingen. Han hedder Leif Ostermann, og ham kan man ringe til på et telefonnummer, der hedder 43 99 69 50. Han vil så formidle noget materiale videre til en, hvis man er interesseret i at få noget førstehjælp. Tak skal du have. Ja, så er vi nået over til Ishøj Turistbureau, hvor FDF'erne har en lille kage- og kaffebod her. Og så kunne jeg godt lige tænke mig, at vi går hen og spørger en af dem, hvad de står her for. Hvad står I her for? Ja, vi sælger jo som sagt kage og kaffe. Og for at gøre os lidt synlige, det er ikke fordi, det skal give det store overskud, men vi eksisterer jo i Ishøj.
Og så er det jo bare med at komme frem, når der er noget. Sådan har vi det jo. Ja, det var dejligt. Så må jeg håbe, vi kan få nogle medlemmer efter den her udsendelse har været ude. Ja, men der er også andre spejdere. Vi kan lige gå og se, hvad de grønne KFM'er de har herover at tilbyde. Ja, så vil jeg så komme over til de grønne her. Jeg kan også godt tænke mig at spørge jer, hvorfor I er her. Ja, det er for at vise, at vi er spejder her ude i Ishøj, og vi gerne vil gøre nogle tjenester og sådan, og få nogle flere børn måske også. Så børnene kan se os. Så børnene kan se jer. Jamen det er jo dejligt. Så må jeg håbe, at I også får nogle medlemmer efter det her, ligesom de andre derovre. Ja, tak. Ja, jeg takker. Ja, og så skal vi op og kigge lidt på, hvad de etniske folk de har oppe i biograffoyeren at sige og vise os. Så hvis I lige gider at følge med derop, så går jeg nu. Ja, så er vi i biograffoyeren, hvor der er en masse etniske ting, der foregår her. Og jeg har nu lige fået lovning på interview af en, der lige vil fortælle lidt om, hvad de laver her. Ja, goddag. I har så fået lov til at være her. Og så vil jeg lige spørge jer, hvad betyder det for jer som etnisk folk at være her? Det betyder en hel del for os. For det første, vi vil præsentere os som vores kultur, og så også trække nogle af de danske, og så vi vil integreres, men vi vil også vise, hvad vi kan og hvad vi duer til. Plus, vi vil godt have, der kommer flere, og der kan se og smage. Det er, mad, det er en del af kulturen, som vi vil vise. Og vi synes, der skal komme flere, så kan man vise danskerne, at vi er også en del af Ishøj her. Ja, det er jo, og jeg glæder mig også til at smage maden på et eller andet tidspunkt, når jeg får tid. Ikke? Ja, tak skal du have. Så må vi lige høre, hvad det er for noget musik og for noget mad, de har her. Så lad os lige vende os om og kigge ned her nedad, hvor musikken den er. Og her har vi så maden. Det ser jo lækkert ud. Jeg har lov at få en lille smagsprøve, og så kan I få en lille billedeprøve på, hvordan deres mad ser ud. Og det bliver jo spændende at skulle smage noget fremmed mad. Det er ikke så tit, man får lov til det. Ja tak, det ser jo lækkert ud. Så må jeg så se, om jeg også kan lide det. Så jeg lægger lige mikrofonen et øjeblik. Det er spændende mad. Det smager virkelig dejligt. Jeg tror lige, jeg vil prøve at spørge, fra hvilket land det her det er. Må jeg lige have lov til at spørge, fra hvilket land er det her mad? Tyrkisk mad. Tyrkisk mad. Det er tyrkisk mad. Ja. Tyrkisk mad. Det smager virkelig dejligt. Tak skal I have. Ja, og så går vi så videre. Thank you.
Skal vi høre, der var en film, der hed Sommerholiday. Var den fra 1964, var den fra 1969, eller var den fra 1974? Det siger du? Hvad siger I andre, der har sagt 64? Ingen højere? Hvad siger du, 74? Det er rigtigt! Det er fuldstændig rigtigt! Det kommer nu lige her. Ja, så er det en første film. Ja, man kan blive noget forpustet, når man skal rende frem og tilbage hele tiden. Nu er vi tilbage i biograffoyeren, hvor de har skiftet musikstil fra den kurdisk-tyrkiske musikstil til den pakistanske. Og i mine ører, der lyder det i hvert fald forskelligt. Men nu kan I selv prøve at vurdere, ikke? Og nyde det. Nu prøver de først på aftenen den tyrk-kurdiske mad, og så må vi så se, om den pakistanske er lige så forskellig, som musikken den også er. Jeg har lige fået serveret en lille smule hernede, og så må jeg så prøve at smage forskellen. Ja, jeg må indrømme, at lige så forskelligt som musikken den lyder i mine ører, lige så forskelligt smager maden også. Det her, det er stærkere og har en helt anderledes krydderier i. Men begge dele er værd at prøve på at smage. Så hvis I har en nabo, der kommer fra de lande, så er måske en værd der at prøve at ringe på døren og spørge efter en opskrift. Men vi skal videre igen. Ja, og her på Storetorv foregår der, som jeg har sagt før, mange ting. Blandt andet har vi en sminkeklovn. Selvom han ikke selv er klædt som klovn, så sminker han børnene som klovn. Og nu er der en, der lige er ved at blive sminket, og der står en helt parat til at blive sminket. Så vil jeg lige prøve at spørge dig. Glæder du dig til at få noget i hovedet? Ja, det gør jeg meget. Hvad skal du være? Jeg skal være en sommerfugl. Du skal være en sommerfugl? Okay. Vi venter lige lidt, og så ser vi, hvordan det kommer til at se ud, ikke? Hvad? Vi venter lige lidt, og så ser vi, hvordan det kommer til at se ud. Så filmer vi dig igen, okay? Ja. Okay. Nej,
Ja, så vil jeg lige prøve at spørge dig. Var det sjovt? Det var meget sjovt. Så har jeg lige fået lov til at låne mandens spejl her. Er du tilfreds? Jeg er meget tilfreds. Det tør du godt gå rundt med her oppe i centret. Hvad? Det tør du godt gå rundt med her oppe i centret. Det tør jeg godt. Okay, tak skal du have. Det er virkelig flot. Han har gjort et godt stykke arbejde. Tak skal du have. Ja, som vi kan se her, så er det en aktivitet med sminkning, der virkelig trækker til. Børnene står lige frem i kø for at komme til. Så det er jo herligt, at der også foregår noget for børnene heroppe, og ikke kun os voksne. Men vi skal sidde og komme videre. Ja, tilbage i biograffoyeren igen. Der har vi så fuldstændig skiftet musikstil. Nu er det ikke fremmed mere, men for mange nydanskere er det nok fremmed alligevel, for det er gammeldansk folkemusik og folkeviser, der bliver spillet her i foyeren nu. Så prøv at lytte efter, om det er noget, I kan genkende. Jeg sidder her med en af de overordnede koordinatorer, Claus Helsø, som også er hovedansvarlig for det, der sker her i foyeren og centersalen. Og han sidder nu lige her efter al den musik, vi har haft, og laver en lille solo, som jeg nu vil tillade mig at afbryde ham i, for at stille ham nogle spørgsmål. Må jeg have lov til at afbryde dig? Så pyt da. Tak skal du have. Du er jo hovedansvarlig for det her, der foregår i foyeren og centersalen, og medkoordinator for det hele. Er du tilfreds med, hvad der ellers har foregået her hele aftenen, eller er der noget, du godt vil have lavet bedre? Altså, hvis man har det princip, at tingene er godt nok, så skal man ikke lave sådan noget, jeg synes, jeg med. Man kan altid gøre nogle ting bedre, men ud fra de planer, vi har lavet, så er jeg tilfreds. Jeg må sige, jeg har ikke været så meget rundt om i selve centret, fordi jeg har haft nok at gøre hernede. Men jeg synes, at hernede har det været utroligt hyggeligt og stille, og vi har opnået det, vi ville, at vi vil godt give Ishøjs borgere mulighed for at få en rejse i nogle af de kulturer, der er her i staden. Og det er lykkedes. Vi har haft mange mennesker, og folk har været søde og rare og behagelige at have. Og jeg har også været en enkelt tur rundt i centret, og der kogte det jo af liv. Og det synes jeg er altiders. Og så håber jeg også, at det er gået godt i kirken og i byrådssalen, fordi vi har i år forsøgt eller lagt vægt på, at der også er andet end fest og farve. At der også er det fordybelse, som der er for eksempel i kirken. Men altså, set her fra centersalen, så har det været en yderst vellykket kulturen indtil nu, det må jeg sige.
Ja, jeg må godt nok indrømme, at der har været virkelig mange arrangementer. Så mange, at vi har haft tungen ud af halsen her for at kunne nå det hele, og desværre nåede vi ikke op i kirken. Nej, det er klart, fordi altså, vi har vel nok også, man kan sige, fået det mest alsidige og omfattende program i år, som vi har nogensinde haft, og det er jo nogensinde, det er jo så tredje år, vi holder det. Men vi synes i hvert fald, og det her er en af planerne, at vi vil godt vise Ishøj som en god handelsby og som en god kulturby, og det kan vi kombinere her. Og derfor så synes jeg også, det er godt, at der er så meget, at der er noget for enhver smag. At der er noget for de unge, at noget for de ældre, for noget af dem, der vil feste, og noget for dem, der vil være mere stille. Så det, hvis I har haft det besvær, så er det egentlig lykkedes godt for os, vil jeg sige. Ja, og det ser også ud til, at folk har det godt her og det hele. Så har det været det hele arbejdet værd? Ja, nu vil jeg sige, at jeg synes, vi har haft en meget god arbejdsgruppe og planlægningsgruppe. Og det er jo en stor hjælp. Og jeg synes, jo, når man sådan skal starte i morgen, så man ved, at nu er du på arbejde i 15 timer eller sådan noget, så kan man godt sige, men når man nu sidder her, og der ikke er så lang tid igen, og det egentlig er kørt godt, og vi mærker, at folk er glade, og der er mange mennesker i centret og sådan noget, jo, så er det arbejde værd. Så er det fint at være træt. Okay, så vil jeg ikke trætte dig mere. Så inden vi går over til, at vi skal ned i koncertsalen, hernede i centersalen, til den der dejlige koncert, der skal være nu, så kan det være, at vi kan lukke dig til at spille lidt videre på en lille solo. Også til publikum her. Jeg kan godt lide sådan ældre danske evergreens, for jeg synes, det er meget flot musik. Nu tager jeg en af de gode. Den hedder En lille pige i flade sko. God fornøjelse. Ja, så har vi så lige hørt fra Claus Helsø, hvor travlt og hvor mange der har været, og også hvor travlt vi selv har haft, og der har været virkelig booket op med mange, mange mennesker her. Så derfor kunne det være meget rart at høre fra en helt, helt anden vinkel, hvordan det egentlig er spændt af, sådan set fra ordensmagtens side. Ja, så jeg har en betjent stående her ved siden af mig. Det var Peter, du hed. Hvad er dit indtryk af, hvordan folk har haft det, og sådan rent med... Vores indtryk er, at folk de har været ualmindeligt glade. Vi har faktisk kun mødt glade mennesker. Vi har haft en enkelt episode lige, da vi åbnede nærpolitibutikken kl. 18, med en, der var en lille smule voldsom. Men ham fik vi taget hånd om, og så resten af aftenen, og der har der kun været glade mennesker. Ja, det er jo dejligt at høre. Så du kunne godt tænke dig at have vagten her igen til næste år, når vi så skal have den erstatten lidt igen, eller? Jamen, det regner der med. Jeg mener, sådan en aften som... sådan en aften i dag, at der skal nærpolitiet være ude og vise flaget også. Det var dejligt, så kan vi føle os trygge alle sammen. Tak skal du have.
Ja, så står vi herude i trængsel på broen fra center til svømmehallen. Og på grund af den store trængsel, så er vi nødt til at have kameraet på ét sted. Så jeg står desværre bag ved kameraet. Men foran, der kan I så se andre folk, der forventningsfuldt venter på, at det her store festfyrværkeri, afslutningen på Kulturnatten, den skal foregå. Og jeg er næsten helt sikker på, at det bliver fantastisk. Så vi væbner os med lidt tålmodighed, også der står her, og til jer kan vi jo bare klippe, så kommer det når I lige om lidt. Ja, så er vi tilbage, hvor vi startede, og det var jo fest i fyrværkeri, vi så her. Og det var jo et dejligt punktum for Kulturnatten, selvom jeg tror, at der er mange folk, der stadigvæk fortsætter. Og hvis det har inspireret dig, det du har set her i dag, til at hvis du ikke har været her, at du kommer igen næste år, eller du kommer næste år, så skal du være hjertelig velkommen. Men det har været en hård nat, og det har været en forvirrende aften. Så jeg er ved at være godt træt, så, men alligevel, nu skal jeg ud og nyde kulturaften på egen hånd, og jeg har tænkt bare at tage min kone med, så I må have det godt.